I denne video vil jeg fortælle dig om, hvad CA tilbyder dig på et frivilligt plan. Det er vigtigt at understrege, at alle vores tilbud gælder både ledige medlemmer og medlemmer i arbejde. På rådgivningssiden kan du blandt andet bruge vores jobcafé. Her kan du komme ind uden aftale og få sparring på en aktuel udfordring. Det kan være sparring på et CV, en ansøgning eller på en forestående jobsamtale. I Gentofte er der jobcafé hver mandag fra 9 til 15:30, og i Aarhus, Odense, Aalborg og Kolding er der jobcafé hver mandag fra 9 til 12. Du er i øvrigt velkommen til alle dage i åbningstiden at komme i vores huse i Gentofte og Aarhus og sidde og arbejde med din jobsøgning. Der er dog kun konsulenter til rådighed til sparring i de pågældende tidspunkter. Sparring på ansøgning og CV kan du også få ved at maile dit ansøgningsmateriale inklusiv stillingsopslag til ca@ca.dk. Vi vil så kontakte dig, typisk inden for 1 til 2 hverdage, med feedback på det tilsendte. Og som medlem af huset kan du også modtage individuel sparring. Det kan fx være i form af afklaring, samtaletræning og feedback på personanalyse og logiske test. Send en mail eller ring og bestil en tid. CA har en lang række af forskellige kursusforløb, kurser, webinarer og på hjemmemøder inden for blandt andet jobsøgning og personlig udvikling, du som medlem frit kan vælge imellem. Kursusforløbene er opbygget med online læring hjemme hos dig selv, efterfulgt af workshops i CA og netværksbaseret opfølgning. Det betyder, at lige så snart du tilmelder dig et forløb, får du adgang til videoer og andet online materiale inden for det pågældende emne, og du er dermed i gang med det samme. Alle kurser med videre er gratis, og tilmelding foregår via CA.dk. Når CA er i dialog med virksomheder, der har brug for kandidater til deres ledige stillinger, går vi altid ind og leder blandt de relevante profiler, der ligger i vores CV-bank kaldet CA Jobindex. Denne CV-bank er kun for CA-medlemmer og betyder, at du vil blive kontaktet af os, hver gang vi har en relevant stilling til netop din profil. Det er derfor en rigtig god idé at lægge dit CV i CA CV-bank. Du kan desuden følge med på vores hjemmeside og i vores LinkedIn-gruppe for at se, hvilke stillingsopslag, der generelt bliver slået op. I CA har vi også en række faglige netværk, som du kan blive en del af. Du kan finde de forskellige netværk på LinkedIn og kan derfra søge om optagelse. Ligeledes har vi et mentorprogram, hvor du som mentor eller mentee får mulighed for faglig og personlig udvikling i et professionelt samarbejde mellem kompetente mennesker. Læs nærmere om tilbuddet og ansøgningsprocessen på ca.dk. Vi glæder os til at møde dig.